Mine damer og herrer, velkommen til åbningen af Randersugen 2015 her på Ramplan på Østervold. Glæd jer til at opleve Nanny, Emily DeForest, Wafande, borgmester Claus Oman, og ikke mindst jeres vært, levemanden, verdensmanden. Han er lynende intelligent. Han er enhver svigermors drøm. Han er formentlig årets Randersborger 2015. Han er en umådelig flot fyr. Tag godt imod ham og giv ham det største bifald nogensinde. Her er Palle Bo! Også rigtig, rigtig meget til at opleve den næste kunstner, vi skal have ind på scenen nu. Hun har som end vundet det europæiske Melodi Grand Prix. Hun har en ny single, en spritny single, der udkommer på mandag. Og hun har gang i en masse andre rigtig, rigtig spændende projekter. Så giv hende nu en varm Randers velkomst. Her er Emily DeForest. Will you find her? Play.
Tilbage i Randers. Jeg er faktisk født her, så det er faktisk lidt min by. Opvokset meget her, men jeg har haft så mange fantastiske oplevelser i Randers. Så fedt at være tilbage. Tak. Den næste sang, jeg gerne vil synge for jer, er en sang, der hedder Hunter and Prey. Den sang, jeg gerne vil synge for jer,
er en sang, der hedder... Nej, jeg skærer den her lidt ned, hvis jeg kan det. Der hedder Hånd... Nej, undskyld. Drunk Tonight. Som handler om en fyr, som engang skrev til mig og sagde, at han elskede mig og ville have mig tilbage. Men i virkeligheden var han bare fuld og havde ondt af sig selv. Jeg er ikke særlig høj. Jeg skal have den lidt ned. Tak. Okay, her kommer Drunk Tonight. Nothing is worse than drunk ex-tech, so stop wherever you are. Nu er vi faktisk allerede kommet til den sidste sang. Måske det en, I kender. Kan jeg få en A-mol, Jan? Times do we get it right between us?
Og jeg vil høre det igen, en gang til. How many times can we win and lose? Between us, how many times? Between us, only fornøjelse at spille for jer i dag. Tak skal jeg. Emily DeForest! Hvor er det fedt at få besøg af sådan en stemme og sådan en melodi. Vi skal have sparket det her ordentligt i gang med en pige, som har kostet mig sindssygt mange penge. De penge, jeg har brugt på sms-beskeder på 12.12, da hun var med i X-Factor, det er ikke småpenge. Hun klarede sig sindssygt godt, og hun er en vaskeægte Randers pige. Jeg tror, Kent han sagde, at hun er for Randers, hvad Tina Turner var for Nutbush, Tennessee. Jeg synes, I skal give hende det største bifald
som hun fortjener. Her er Nanny! Hej alle sammen. Sitting here, think about all the words announcing clear. A cliche, but no one seems to say them true. At least not me and you. Oh, I cry the moment the door slams. I cry. You went without a goodbye, and I just slowly die. Oh. Oh,
tusind tak.